Hej, velkommen til Johans videoblog, synger fødselsdagssang. Og vi kører. Det er i dag, der er flag, du har fødselsdag. Spænd op til lige og vi giver bland en elixir. Solen skinner, nye minder med naboer, med venner. Det er i dag, der er flag, du har fødselsdag. Før var du 9, nu er du 10. Husk at smile, det er god stil og råb så højt hurra. Hurra!